Så skal vi spise julefrokost. Hvad skal vi spise, ved du det? Kage. Og hvad mere? Sovs. Og sovs. Og hvad mere? Gaver. Ej, man kan ikke spise gaver. Nej, vi skal gemme gaver. Ja. Yeah. Og vi skal spise også flæskesteg. Flæskesteg. And. Risalemang. Risalemang og ris. Ja. Og Maria. Og så får man mælkegaver. Mellemgaver. Ja. Tror du kan få en mælkegaver i dag? Ja. Hvad tror du, hvad det kan det være? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, det er en hemmelighed. Ja. Ja.